Sandra Maria, du står her efter at have vundet din kvartfinale over Anatea Madsen 21-16. Hvad tænker du om kampens forløb? Jamen, jeg vidste, det ville blive en rigtig hård kamp og rigtig lang kamp. Så jeg synes egentlig, det gik rigtig godt. Spillet, som jeg skulle, og som jeg har fået at vide, og som jeg også selv havde tænkt. Så det var rigtig godt. Hvad var det, der gjorde forskel den dag? Hvad var det, der lykkedes for dig? Jeg synes faktisk, det som skulle lykkes, det lykkedes. Det som jeg var vigtigt mod Anatea, det lykkedes. Så det var nok det, der gjorde en forskel. Hun lavede nogle fejl, og jeg fik presset hende til at lave dem, så det var godt. Og nu står du så i den her semifinale. Hvor mange ambitioner havde du gjort om at komme i semifinalen, inden du stillede op til Jonix DM her? Det ved jeg ikke rigtigt. Nu trak Tine Højser jo, så hun er jo også en rigtig god spiller. Men efter jeg så, hun havde trukket sig, så var det selvfølgelig mit mål at gå efter at komme i semifinalen. Og der står jeg nu, så nu er jeg glad. Og hvad vurderer du så chancerne for jer for at komme i finalen nu? Ja, nu er det enten Anne-Marie eller Karina. To spillere, som selvfølgelig er rigtig gode. To spillere, som jeg har spillet mange gange imod. Så der er en chance, selvfølgelig. Tak skal du have.